Yes. God fredag eftermiddag. God aften. Klokken er kun 2:04. Rusland har lige underskrevet annektering af de der fire ukrainske regioner. Så ifølge russernes optik, eller så er det en del af Rusland nu. Det er derfor, det er breaking. For den krig der vil så fortsætte de næste mange årtier. Nej, der står annektering af underskrevet. Han sidder og gør det der. Og så han holdt det land hævngær i tale mod Vesten, USA og alt muligt. Og hele Vesten har rottet sig sammen mod Rusland. Så den der annektering bliver fejret i Moskva. EU-leder kalder det en ulovlig annektering. Det er jo nok alle ledere nu, når jeg skal tjekke nyheder senere på min Twitter. Jeg ligger og ser Netflix nu. Yes, nu skriver Putin under. Det er 39 minutter siden, så det er under en time siden. Så nu kan den krig fortsætte der. De næste mange årtier, Ukraine har altså ikke tænkt sig at stoppe deres angreb på befri deres egen landområde, som Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Kharkiv og Krimhalvøen. Det er fem kæmpe områder, som udgør 15% af Ukraine. Så de vil få brug for mange hundrede milliarder kroner. Mange hundrede milliarder til våben, flere tusind milliarder til næste mange årtier til våben og mad og uniformer. Så det er noget, der foregår de næste mange år. Men Rusland mener nu så, at de områder, det er russisk, og de følger russiske forfatning, jamen så er de lov til at forsvare deres egne landområder med alle typer våben, også atomvåben. Men der er ikke nogen fordele at smide to små atombomber tæt på, hvor man har soldater selv og sådan noget. Der er noget, der hedder radioaktiv nedfald. Nej, atombomber laver jo radioaktiv nedfald og stråling jo mange år efter, at det blev smidt jo. Så jeg tror nu ikke, at Rusland har tænkt sig at smide atomvåben der, hvor de selv er i nærheden i hvert fald. Og vi har altså, USA har altså også mange atommissiler og alt muligt. Så Rusland er altså ikke det eneste land i verden, der har store våben, masser af våben. Det har mange EU-lande også. Frankrig har kæmpe hær også. England. England har også atomvåben. England, Frankrig har atomvåben. Så USA, de har selvfølgelig allerflest jo. Men de har også kæmpe hær i Frankrig og England. Spanien og Italien har nogle store hær der. Så, men nu må vi så se, hvad der sker. Jeg kan lave en video senere i aften, men disse områder, de er så blevet annekteret af Rusland nu. Efter sådan en stor falsk folkeafstemning, som ikke nogen i verden anerkender. De måske lige bortset fra Nordkorea og Syrien jo. Og så alle verdens ledere, præsidenter, statsminister, politikere, minister og sådan noget, de vil så fordømme den her annektering i dag. Og der er ikke nogen, der anerkender. Plus EU er i gang med en 8. sanktionspakke, som skal ramme den russiske økonomi. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor de ikke bare laver et generelt forbud. Et forbud med alle sammenhænden mellem Rusland. Mellem EU-landene og Rusland. Alle former for handel er et totalt handelsboykot, i stedet for at de laver 25 sanktionspakker.
de kan jo blive ved med, så er det gedeost, der skal forbydes, så er det dåse med krald, der bliver forbudt, og så er der ja, russiske oliven og alt muligt, men de kan jo blive ved, der findes jo tusindvis af forskellige varer, jo. Så de bliver nødt til at bare lave et generelt handelsboykot. Så det er i hvert fald trist. Trist for Ukraine i hvert fald, fordi nu påstår Rusland, så det er jo deres område nu. De har jo så stjålet deres område her. Prøv lige at reload. Yes, men jeg må lave en video senere i dag. Jeg må lave en i morgen. Jeg vil tilbage i min seng og se Netflix.